Hej og velkommen til den her video. I dag skal min ven Aske reagere på Mester Trunks BSR og så mange effects og lister. Okay. Vi har lige lavet to videoer. Den ene på 11 minutter. Don't turn off til left, den var fucking lort, så den glemte vi at optage. Så har vi lige lavet en video, men Asko kunne ikke høre noget, og det var brevligt. Så kunne heller ikke at turn off to left. Så, ja. Nu er vi veldig godt på en ny form for video. Asko, han har også en kanal på Gaming Count. Gå ned i beskrivelsen. Og så join bare min vens Discord. Nu. Og husk, like og subscribe og kommenter. Og så lad os tilbage med videoen, og så se vores reaktioner. Okay, vi tæller ned for 3, 2, 1, okay? Ja. Til hvornår vi starter. 3, 2, 1. I den video skal vi tage et kig på nogle af de farligste og dødeligste eksplosioner nogensinde. Men også naturlige brag, som får atombomben til at ligne en bordbombe. Velkommen til de 10 største eksplosioner nogensinde. Nogensinde. Til slutningen for at vinde et shoutout, men lad os så komme i gang. Nummer 10. Okay, jeg står nummer 10 for dig. Atombomben har en kraft på 23 kiloton TNT, altså hvad der svarer til 23.000 ton TNT. Atombomben er kendt som den farligste opfindelse i verden, som kan udtale byer på... Prøv at tænk det der! Prøv at tænk det der sprang i Danmark! Det blev brugt af USA under... Det er jo sindssygt, mand! ...den bombede de japanske byer Hiroshima og Nagasaki. Den første bombe dræbte øjeblikkeligt 80.000 mennesker, men det var... Ej ja, det var en chat. Det er et kendt fakt, at det mest destruerende ikke er eksplosionen, men trykbølgen. Der er en masse frisat energi, som kan udslette bygninger, træer og mennesker. Atombomben er den eneste bombe på denne liste, som er blevet brugt på mennesker, heldigvis. Atombomben er den mægtigste af dem alle, men på denne liste er den kun på 10. pladsen. Nummer 9. Tunguska-meteoren. Jeg fik en annonce! 7 Jeg skal spole 10 sekunder tilbage i videoen. Tjek lige den der fucking høne, at den ikke var så... Ja. Har I prøvet at lade mærke til, ikke? Jeg der ser. Prøv at tænk, hvor hårdt er spole... kameraet. Prøv at se, ham der er dukken. Jeg tror han er dukken, det er jeg sikker på. Prøv lige... Altså, alt bliver godt destrueret. Prøv lige at gå hen til nummer 9, fordi jeg fik lige en annonce. Gå lige hen til der, hvor der står 9. Fuck, men det der kamera dengang, det var fandme ved at holde på. Fordi alt det der, det flyver jo bare. Havde en kraft på omkring 7 megatons, eller 7 millioner ton TNT. Okay. Huskar Meteor var en af de mystiske og mest voldsomme begivenheder, som mange eller ved skete. Det var den 30. juni 1908, da et kolossalt brag hørtes i Tunguska i Rusland. Det viste sig, at en meteor fra det brød ind i jorden og landede i den russiske skov. Den brændte over 80 millioner træer og ødelagde et areal på omkring 2.000 kvadratkilometer. Luftbølger fra eksplosionen blev opdaget så langt væk som Storbritannien og Washington D.C. i USA, samt Tyskland, Kroatien, Indonesien og endda... Okay, jeg skal sige til, hvornår du når til nummer 7. Tsar-bomba. Med en sprængkraft på ca. 50 megaton TNT, så er Tsar-bomba officielt den stærkeste og dødeligste bombe, der nogensinde er blevet skabt. Den har 10 gange så meget sprængkraft som alt sprængstof, der blev brugt under 2. verdenskrig. Den blev også bygget i starten af 60'erne. Den blev faktisk afbrugt den 30. oktober 1961 på en russisk ø. Folkene bag... Nå, det er en russerbombe, det der! ...projektet ret hemmeligt. Men i det er den russerbombe. Jeg har set den der video. Det jeg synes er sindssygt. Falde, var de nødt til at sætte et faldskærm på den, så den faldt langsommere. Det var for at give piloterne, der kastede den, nok tid til at slippe væk i live. Vi er meget heldige, at denne bombe aldrig blev brugt i krig. Oh my god. Selvom de fleste, der ser mine videoer, ikke er særlig lige nu, så subscribe da lige. Vi kiggede på nogle af de mægtigste bomber, men moder natur er meget, meget... Ja, subscribe! Bedre. Subscribe da lige nu! Nummer 6. Krakatau-vulkanen. Krakatau er navnet på en ø i nærheden af Indonesien, hvorpå den farligste vulkaneksplosion tog sted. Wow, 200 megatons! 200 megaton TNT. Dengang havde den været inaktiv i 200 år, så det kom lidt som et chok, da øen nærmest forsvandt.
Eksplosionen kunne være så langt borte som i Alice Springs i Australien, 4.800 km borte. Alice Springs? Udbruddet forårsagede også 40 meter høje flodbølger, der skabte store ødelæggelser. 165 landsbyer blev ødelagt, og flere end 36.000 mennesker omkom. Nummer 5. Alle atombomber sprunget på samme tid. Sindssygt. Hvis alle 15.000 atombomber gik af på samme tid, så vil de have en sprængkraft på 7.000 megaton TNT, og det vil være ret katastrofalt. En kæmpe ildkugle vil oplyse hele himlen og skabe en eksplosionsbølge, der spreder sig over et areal på 3.000 kvadratkilometer. Alt levende tættere på i 250 kilometer vil begynde... Jeg tror, det vil, der vil komme mere, eller et eller andet, der siger mig. Men vil i hvert fald skabe et enormt krater, der var 10 km på langs og 2 km. Kilometer dybt. Store stykker af jorden vil op i rummet, og jorden vil hurtigt blive af aske og røg. Så lad os håbe, det ikke sker. Før vi går ind i top 3, vil jeg lige sige, at du kan få fat. Ej, ham der. Det er lige ham der. Der er ikke en YouTuber på Vitamin Delicious, som har ham der. Der er også kommet en kæmpe musemotte med UFO'er på. Så husk at tjekke min YouTube med det første link i beskrivelsen. Excellent. Supervulkan. En supervulkan. 3. Betegnelsen for en vulkan. Det er lige kommet for mig. Materialer ud, der overstiger 1000 kubikkilometer. Det betyder 1000 kilometer på langt i bredden og det er det for en, jeg tror det der det er for en film, fordi det der det er jo ikke film. Det der det er for en film. Det er en sprængkraft på 875.000 megaton TNT. Hvis en supervulkan eksploderede i USA, vil alt i en 800 km radius blive destrueret med det samme. Halvdelen af Amerikas befolkning, altså 165 millioner mennesker, vil blive dræbt, og flere millioner vil dø efter. Eksplosionen kan da ses fra rummet, og hele jorden bliver dækket af røg i mange år. Sidste gang en supervulkan eksploderede, var for 27.000 år siden. Dog var den ikke lige så kraftig. Nummer 2. Dinosaur-meteoren. For 65 millioner år siden slog en kæmpe meteor ned og en enorm ødelæggelse. Den var med til at udrydde en hel gruppe af dyr. Ja, det ved vi alle sammen. Dinosaurerne. Den udgav en energi på hvad der svarer til 50 milliarder Hiroshima atombomber eller 10 millioner megaton TNT. Det er tal der er umuligt at forestille sig, fordi Jeg kan godt lide, at de vælger at bruge Minecraft TNT. Dem i filmen Interstellar. For at vise det. Røg dækkede jorden i mange årtier efter. Åh, den er syg. Jeg har set den video trailer. Liv på jorden. Dette er den dødeligste eksplosion, som jorden nogensinde har prøvet. Jeg er stille videre. Nummer 1. Hypernova. Når de allertungeste stjerner har brugt al deres brændstof i deres kerne, så dannes en særlig slags supernova, som bliver kaldt en hypernova. Dette er indtil videre den mest kraftfulde eksplosion, der findes ikke kun i verden, men i hele universet. Eksplosionen vil sætte nogle gamma-glimt ud i alle mulige retninger. Gamma-glimt er en utrolig kraftig energi, der vil pulverisere alt i den vej. Den har en sprængkraft på over 1 kvintillion ton TNT. Det her er et tal, som ingen mennesker nogensinde... Kvintillion! Det er det samme som at gange 10 med sig selv 30 gange. Og ja, det er et ret stort tal. Faktisk har vi opdaget en hypernova glimt fra den anden side af universet. Vi var dog heldige, at de ikke var helt lige så dødelige. Men nu kommer quizzen, hvor du kan vinde et shoutout. Først skal du lige give et shoutout til vinderne Okay. Sidste quiz, og det er Mamma Mia. Tillykke Mamma Mia, du har besvaret alle spørgsmål. Ikke til sådan nogle ting, men hvad nu hvis de har en YouTube-kanal? Det kommer til at spoil. Så kommer folk til at klikke ind på Tinders YouTube-kanal. Så alle visninger, du får, de kommer til at gå til en random. 1906. Vil være mest utroligt, at han har skulle fortjene en shoutout, fordi det, når man reagerer på ham, så skal man da give et shoutout. Hvor meget lige er udslettet for en video, så skriv comment. A. Skriv en comment, krudt jeg skal redigere. God video. Eller C. Eller et eller andet. Eller Asger redigeret, eller hvad? Super. Skriv ned i kommentarerne. Leave a comment below. Asger, du gav jo hende der Mamma Mia et shoutout. Jeg nyder sig med. Til alle jer, der har set det, lad være med at gå ind på Mamma Mia, hun har en dårlig kanal. Tak for den her, tak for, I så med. Og så vil jeg bare sige, jeg vil...